Jeg er 17 år gammel. Jeg bor i Nordsjælland i Hundested. Om sommeren der elsker jeg at sejle. Jeg har sejlet lige siden jeg var 0 år gammel. Jeg elsker også at være på fotoshoots. Jeg sælger nogle gange nogle af mine billeder, og jeg nyder det rigtig meget. Det gør mig rigtig høj at være på fotoshoots, men jeg er meget mere end bare et godt fotoshoot. Jeg har 3 hunde, som jeg holder rigtig meget af. Jeg elsker dem rigtig højt. De er mine 3 små prinsesser. Det, jeg vil få ud af det her projekt, det er, at jeg skal blive bedre med mig selv. Jeg skal lære mig selv bedre at kende og kunne sige nej til nogle ting. Og kunne sige fra over for noget og lære, hvor mine grænser er henne. Og prøve at skyde mine grænser længere hen. Hvad der sker for mig på turen, kan I læse om i bogen eller se på dokumentaren.